Okay, hvad vil vi spille, drenge? Fish, nej. Nej. Kasse, jeg har rush, overpass. Okay, vi må tage en fra hver, jeg tager Vertigo her. Vi ender med Office. Yeet. Yeah. Så tager han Office. Nej. Office er væk. Mirage. Mirage. Den er lavet. Nå, der kom en bænk. Ja, det læste jeg på Twitter. Det skulle være svært at jump. Jump. Der er one digger yes på lige 3 bots. Ja, ja. Så længe det ikke er 4 minutter. Ej, det er ikke svært op. Nej. Er det et nemt hop, det er mit? Ja. Ja, mig. Det skal du slå. Vi kører bare, når vi tager, så skal vi bare... Rush alle sammen op vinduet. Midt, den bliver så svær at holde. Men det er bare, der tror også kolde på CT. Det er ikke engang sådan et hop, hvor man tænker, at der skal lige lidt skin til. Ej, det er det nye Rush B. I det bedste kan man ikke gøre det lydløst. Det er meget svært, men... Har den der kant hele tiden været der i midt? Der er endnu en med skin der. Jeg har fået en ven, dreng. Der var en, men der er en anden, der nakkede mig. Vil du gerne en her, hva'? Ej, okay, må du godt. Går jeg i. Sammen med dig. Sagi, du er muted. Bare lige sådan, du klarer dig. Nå. Jeg har sidder og snakker her. Okay, jeg går du kort, eller? Ja, du går bare... En i midt. Oh. Ja. En til i midt. To midt, tre midt. I skulle have en flækker alle og alle. Ah, på stykker midt. Wow. En tilbage. Han er... En nice. De kan godt lide den, lige den midt. Ja, de ville have den samme strategi med os. Bare push vindue. Nogen A-ram. Der er en ude. Ja. Han løb tilbage ind i min nade. Oh, jeg kaster en nade der. Der er en palace, ja. To palace. Det hacker jeg ham lige. Sidsten er, han er deres spawn. Ram. Tag. Wow. Han rammer ret godt. Nice. Ja, han rammer hans stil. Kigger mod. Stykker Panos, tror jeg. Eller hvad hedder det? Gerne. Apps. Ej, Pimse. Den der stemme der. Ja, det er fedt. Nej, det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Hvorfor ændrer den stemme? Jamen det er fundet, han er en pige. Ja, det er lort. Det føler du en pige. Jeg kaster en flash. Nej, en. Der er en over ved vanen. På vej om mod sakke. En på vej ud. Står en bag vanen. Der er en, der ham, der er banen, han er nævet. En bag vanen. En døde. Nice. Ui, echo. Du. Nå, så er jeg ikke dig. Ja, det skal blive en voice line. Ja, jeg hader dem. Thanks, I appreciate it. We got it! Nej, Pimse. Det er derfor, man har spillet. Okay, okay. Er der en falder, skal han have med? Han har ramt lidt, han har lavet. Ja. Kigger ikke. Der er ikke nogen midt. En død A-ramp. Jeg kaster en flash til ham, og så kigger jeg. Jeg kigger palace igen. Kigger palace igen. Han er AV deroppe. Nice. Ej, han er slidt. Han er død. Det var sådan. Ah, der er en mere. Han har ramt 60. A-ramp. Nice. En overfød med. Der er en. Der er også nogle A-ramp. Jeg tror, at jeg kan høre nogle både palace og A-ramp. Ja, en A. Ja, jeg kigger palace. Der er en palace. Flash, ja. Please peek mig igen. Han døde, palace. Ja, en er ramt hårdt ved rampen. Han gik tilbage, A-ramp lød så. Nå, jeg ved ikke hvad fanden. Jeg har en... Nå, det er når der køber det, jeg kommer til at trykke på min mute-knap. Kom her, boost op. Det er derfor. Sidst nok jeg lagde det, hvor du havde lyst til at hoppe op. Nej, så falder den. Nej, der er lige op stadig ikke. Den anden er død. Også lidt træls, vi ikke svarer dig, kan man det. Jamen, det var lige, sender han ikke bare hoppe op der. Crash ud. En af dem er gået på diffusen. Oh, okay. Jeg ved ikke.
Jeg ved ikke om jeg ramte. Jeg tror ikke jeg ramte. Det var med til scoutskud tidligere. Det er sgu når jeg kører nade-springen. Den er lunet nu. Nej. Så du købte også nade til opvarmningen? Det er købt nade til alle runderne sikkert. Jeg sagde, kan du så sådan en anden runde du har været. Kan du så ikke købe A-wing? Det kan da være sådan. Der er en palace. Hvor var der for at have en vindue? Midt er åben. Eller... Fed palace. Ja. En død. Tror du får et boost? En død. Ja, der er en død. Der er en på den. En midt død. Midt. Der var en underpass. Og den sidste. Ja, der er noget. Jeg er løb. Nice. Jeg troede ikke helt ofte, at vi prøvede at boost. Nej. I don't know what that means. You! Only you can prevent V-box games. Prevent V-box game. En kort død. Ja, tak. Jeg pusher ud af ret. Jeg bruger flaster væk, hvis jeg. De er to i midt, helt op i midt. Ja, jeg, også, jeg tror ikke, der er der ikke, der er ikke nogen palace. Åh, der er ramt to, en helt inden, og så en nede i midt. Jeg tror frem i midt, der er den så du ikke, den der Jesper? Nej, godt. Nej, det gjorde jeg ikke. Det var godt. 2B. Ja. Men hvis man kan ikke tage det seriøst, når du siger noget. Prøv at høre af. Flash. Kommer en smoke også. Der sker noget, ja. Flash af. En ude af. Der er en palace. Ja. Åh, hvad er en ramme ikke der? Vi kommer ikke ud i nogen steder. Nej. Smøsvin, kom nu frem for helvede da. Jeg er klar til at bimse for et spade om lige om lidt. Der er stadig 10 sekunder. De kan ikke mene, de saver 4. Hvad laver det? Står bare og laver et kæmpe tårn eller andet sted. Det er ikke. De pusher. Bare vent på, de pusher. Nej, det gør de. Nej, de pusher slet ikke. De har deres spawn. Der får jeg lige MVP for at nakke en. Skide godt. Oh, det var også en af jeps. Ej. Okay, den havde jeg ikke set før. Jeg tror, de har op, måske. Ja. Jeg tog andre plus vejle, og så ikke jeg købte nades. Jeg har lige unmuted. Godt lavet. Der kommer Nate og dybt ind. Nej, det er en decoy. Det er en decoy, du er blevet snydt af i din. Jeg kaster en decoy, mens jeg rusher igennem min molly. Det er overskud. En med B. To derinde der. Men jeg ved ikke, om de løber noget under pres. De går begge to midt. De var også i midten også. Hvor er han ikke død? Der er en med op. Og han er død. Men jeg ved ikke om det var et... Er det en decoy igen? Er det en decoy igen? Nej, den skader mig ikke ned på 2 HP. Nå. Og skal den sidde rigtig godt derfor. Så de er jo skadet til 2. Det er ikke meget tid. Kan det? Er det ikke kun 1? Ja, det er med trækketiden der. Jeg det når det ikke. Du kan se deres hoveder, de kan se dit hoved. Er du bedre end dem? Hvorfor kan de se dig hele tiden? Er det en syd eller hvad med at eller hvad? Oh fuck, der er en ude af ramp. Nej, nice. Vi tager, vi skal vinde 16. Han løber fremad. Hvor står det der? Fanden. Idiot. Det er en cheater. Oh no. Du vil få to fucking hacks. Er det ikke? Kæften er billig, altså. Okay, oh, det er sådan. Yeah, ready. Ja, måske. Jeg har brugt alle mine penge. Rush mid. Rush mid. Okay. Ja, det er så du skal nok løbe med en kniv i hånden. Det er farligt rundt det her. Ah, nej. Okay, bare fyr en nade eller sådan noget. Der er en midt i hvert fald, der peaked. Hvor kæft man er langsom, fucking tank. Jeg tror man løber alt så hurtigt. Bumpen er her, bumpen er her. Er de gået B eller hvad er det? Vi har bumpen til lige meget. Nej, det er jo et beast det her. Dens første hit er altså også okay. Den er ikke så dårlig som den tid. Ej, jeg har altså det bedste skin til den her bumpen. Der er en der. Okay, han er skadet 76. Du kan se det på mappet. Han er lige der. Jeg er lige derinde. Der er en her. To her. Ja, en til midt. Og en oppe i... Okay. Han tør ikke pike. Jeg er klar til at give dem på mig. Pike nu, bitch. Ja, du er... Han pikede.
Pas på at få apps der, så ikke op til højre, der var en tidligere. Hvis jeg kan, du har en molly. Ja, det har jeg. Og oh, han ligger nu. Stoppe. Så er det fremad. Så jeg kan få den her, det er det bedste skin til. Nå, bedste okay, skin. Hvilke bom nu? Det er samme. Auto. Auto, sniper. Auto, okay. Jeg tror ikke, de kan lige estimere. Det tror jeg heller ikke. Åh, oh, absolut. Der er en til. Bliv ved med at peek, drenge. Kom så. Skellet. Han gik bare ud af one-deamet. Han var at ramme. Ja. Fair nok. Så spektater man lige. Okay, han... Skellet. Jo, her er to. Ja. Ej, nice. Isco, han skal have is. Oh, never mind. Skaldet. En pallas. En ud. Det er de to med de store bryster, der er tilbage. Nej. Au. Tag mig på runden, når hun køber autosniper. Okay. Satans. Okay, de får den ene runde. Ja, det er okay. Og så er det en, der fejler hoppet, og så slår vi alle sammen. Jeg tror, at min USP var vores 5 headshots. Ja, ja, ja. Pigen. Og det er her, jeg tager hoppet! Oj. Jeg er lidt drenge. Jeg er bad. Der er en i connector. Eller en på A, tror jeg. Jeg tror sidst det er midt. Ja, ikke det, vi planter bare. Ja, bedste strategi nogensinde. Okay, han vil så bare rundt og one-sticker. Ja, der er to. Til højre. Og en til, okay, det er begge sider. Det var der. De rammer ret godt med deagle, ham den ene der. De står begge to lige derude. Nice. Det var en. Der er en med til venstre. Ja, jeg laver jeg også. Ja, den sidste. Au, det er en deagle-skud. Ja, han har ramt 3 headshots i det med deagle. Ja, det der deagle-skud, han kan ikke. Nej, jeg vil knife ham! Jeg er opgangen, altså. Der er ikke en easy way. Det jeg tror, de er stacket midt. Jeg tror også, de er 5 midt. Ja, så har han 4, yes. Det var det, kunne det er min, kan du, det er min signatur, han er ikke sød. De CT bare så i det. Ja. Se her. Der er en til med 15 HP. Hvor er det stået? Sidste. Oi. Hvad fanden er for en flyvende knife, du lige giver ham der? Nej! Nå. No. Ja. Vertigo. Okay. Så tager jeg train. Så fjern Mirage, den har vi spillet. Fjern lige Mirage. Ja, okay, Mirage. Sådan. Ja, det er hyggeligt, det er hyggeligt. Nej. Okay, hvis vi kommer dagen, de der hostes, det er sådan ud i gangen, som de bare hurtigt kan tage det. This is my water cooler. Jeg sætter mig i planen. Og det kan jeg ikke. Et par grønt skin på, så. Der er en, der er to. Der er tre, der er fire. Okay. Ja, det russer. Det er fedt. Så er det mig. Så er der vundet. Ah, 4 i et hit. Okay, jeg må igennem væggen. Jamen, jeg skal være ret godt at bare kæmpe shotgun og så sidde i hjørnet. Jamen, nu tager vi lige overrasker. Vi rusher lige ned, bare lige frem, ud stairs. Fuck, vi har altså nogle seje skolepladser. Ja. Okay, hvis de spotter os, der er ikke nogen spotter os. Ja. Okay, det er lort, så tilbage igen. Ja, det er ingen en anden. Okay, I må godt skyde ham der. Der er en til, han er løbet over. En nede. Oh, thank you. Kæft, vi har skyldt dem, ikke? Jeg er måske fanget hernede. Det her, det er stedet. Ja. Ej! En ramt 50. Ej! Ah, men han er jo gud. Okay, Ronny han flækker. Ronny har taget et hostage. Jeg er ikke lige shotgun er god, når jeg har købt en eller anden. Jeg har købt en eller anden auto der. Ja.
Hop op. Okay, så står her. Vi kommer ikke fra outside, det er sådan lidt irriterende. Come on. Kvinde, jeg er klar til at vinde. Hov, jeg bliver skudt igen, okay. Hvis jeg dræber, så er det ikke med vilje. Ah nej. Død. Sådan. Åh, oh, død. Den der shotgun er så rar. Okay, nice. Han er ude i gangen. Ja, nice. Nice. Okay, shotgun, den er altså auto shotgun, det er... det er en combat shotgun, det er det. Så bare en. Åh, de er mange, der holder. Så, hvad mener de? Oh. Sidder de bare 5 bag en smoke? Okay. Der kommer nok mange om det. What? Okay. Så der kom til det. Ja, der var sådan fanget mellem en Molo og Nate. Oh. Væk. Du cheater. Du cheater, du mand. Åh, nej. En mere. Okay, den hacker, vi har ved på holdet. Sød lige at lade være med at hacke med den der Jesper eventuelt. Report et gang 11, mate. Åh, oh, shit. Og jeg har også reportet dig for en sikkerheds skyld, så. Jeg vil bare nade. Åh, oh my god, de kigger fra begge sider. Den ene ramte rimelig meget ud. Ja, jeg er klar, ja. Der vil bare kaste ting hele tiden. Åh, oh, der er tre. Oh my god. Sød lige at lade være med at hacke med den der. Nej. Nej. Jeg prøvede at blive den tredje. Bårlig. Nej, ja, det var det. Det er jo Fortnite-teknikken, der kommer til gode der. Jamen, det er det. Det er præcis sådan, det der Fortnite. Bare one-pump dem alle sammen, altså. Ja, jeg skal Hvorfor er det, vi vil over her hver gang, Kalle? Det er fordi, det er sejt, det er parkour. Ja, det er lidt med parkour. Vi bliver bare ved med at re-smoke her. Ja, ja, ja. Der var en. Åh, oh, der står en også. Ja, der var den. Au, han er skovt. Han er ramt helt. Okay. Jeg slutter af ikke sådan til. GG. Ouch. Stupid hack. Stupid, der hacker jeg. Ekstra. Åh, lige at droppe. Nej, vent lige. Du er ikke nævnt der. Ja. Den skal altså lige prøve at køre. Det er pump, det her. Okay. Ja, jeg bruger den. Ah, jeg kommer måske til at gå lidt for langt frem. Åh! Nej, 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 nej. Det gjorde jeg ikke, det der. Jesper, synes, jeg har 0 kills med den her. Det kan blive det første. Jesper, det er lidt voldsomt, synes jeg. Du får altså en. Hvad er Roll? Hvor er det for, at han har fået så meget kills på den shotgun der? Den giver vold meget. Kan vi få ind nogle våben eller eller andet? Nej! Nej! Jeg får skud i. Ja, men du ved så nok ham der først, jo. Ja, true. Jeg tager løbet ned i deres bord. Jeg går med. Du har løg. Jeg er klar. Ja, så når du spotter en, så går jeg frem og giver ham en ordentlig vund. Det er mig, kønne her i spåen. Ja. Sådan. Du holder den her ind, jeg holder den anden ind. Okay. Ja, vi skal også tage hostage først, skal det? Nej, det er jo muligt. Ja. Det er jo, du havde lige set. Han er AV. Der var en spawn og en ved Saki. Åh, den der, den sidste spawn. Den der var han glad for. Jo. Nej, han kommer her. Men han kan jo ikke nå ned til sig selv. Nej. Hvad skal jeg give ud? Kan det ekstra tid? Ikke ekstra tid, ja. Man får et minut, når man samler en. Nej, okay. Hvem så her, jeg pusser frem igen? Mm. Se, det her ikke. Det er den nyeste værre. Du har forstået, jeg holder med en AV der nu. Ja, åh, så push. Ja, jeg tror, de vil have slået den igen, hvem så? Står bare her, når de kommer ned. Går vi ud. Hvis du hører nogen, så... Ligger der en lægt der? Det er en lægt. Tag mig igennem! Der var en der dog. Nice. Ej, en pusse frem, dænge. Okay. Men fuck! Jamen, han er bamer bare igennem. Hey, han kommer frem.
En og tre. To mand, der pusher den anden. Bimse? Bimse? Ja. Ja, i chatten. I chatten, mand. Nu er det dig, de går efter. What? Jeg skal skrue tak. Nej, jeg skal. Er den ene inde? Vi tog en hostage. Wait, what? Det er ham fra langt. Er den ene fra ind, tror jeg. Peak er dig. Ui. Sådan der. Hvem sidder bare der på kanten med? Ja. Fuck you, bitch. Hvorfor står der en der? Ja. Yeah. Det er sådan, jeg har haft det hele game. Nice. De der one, de der shotguns, de kan jo nogle one tap. Ja. Yeah. Nice. Sådan der. Altså udover den rimelige T-sejlet, så gik det da okay. Ja, ja, ja. Jesper, du hacker. Rapportet. Okay. Hvad er planen, gutter? Jeg ved det ikke. Okay. Improviser. Okay, en hacker. Vi rusher, kan du komme? Go, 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 go! Der er en til. Jeg har to bige. Der er en med. Hvorfor tager vi ikke bare gidslet i stedet for? Fordi kønner han lige vel af aimbotten, så han er bare ind og bare lige rammer ham. Tre skud, tre headshots. Skide godt. Jeg har mistet én armor, og det gør jeg ikke i købet. Wow. Kaldekulede. Kaster den smoke, så du går fra. Jeg ramte en anden. Ja. Puff. Okay, han er nice. Det er gidsen, jeg rammer lidt. Åh, oh. Ja, det er med så penge af. Jeg mister lige lidt penge. Nice. Ja, jeg så godt den. Okay. Okay, 47 skadet, en af dem. Han er ude ved det andet gidsen. Så er der en derovre med en scout. Og to flash. Ej. Nice hack, Jesper. Er det ikke Jesper, det er Saki. Nice, nice hack, Saki. Der er sådan noget. Det er rigtig op. Nu skyder han der igen. Der er to. Nå, der er tre. Nice. Nice. Ui! Åh. Ja, jeg ved ikke. Skal jeg skille dig? Skal jeg lige finde? Nej. Nej. Så må vi bare derud. Og så er det frem. Ja, men hold lige bagpå, hold lige bagpå. Okay. Smukker lige sådan der. Jeg skal bruge den. Sådan der, så løber du bare, så står du bare. Det kan godt være, de har vores spawn. Ja, de er til at tage. Ja, det gør, der kommer to ned mod vores spawn. Ja. Absolut, så ved jeg ikke. What? Aggressiv type. Mm-hmm. Hvad havde du af våben, Misko? Hej. Hej. Jeg kan stadig ikke. Jeg kan stadig ikke tage den der lyd, seriøst. Og nogen snakker. Wait, der er en, der... Der var en, der døde. Så er der kun en tilbage. Han blev kigget. Åh, oh, shit. Nå. Det er også. Det hjælper altså lidt. Og jeg er kæt. Kæft, det gik hurtigt. Ja, det går hurtigt med kæt. Voted over. Huset? Slur kønne. Vent på sig. Der er masser af tid. Det var 1,5 minut. Han er ude. Du kan tage den lange vej. Ja.
Men man fryser vel. Så bare helt ned i spawnen. Du kan bare løbe hen, kan han kan ikke nå dig. Nice. Sådan. Vi fik de 10 runder i. Åh ja. Easy battle pass. Yeet. Der er en her. Ja. Og den her sidste dag også. Han har 30 HP. Okay. 30 HP. Ja, det er bare storm. Der løber du bare. Easy win. Jamen, er jo... ja! Lige hvad han er. Ja, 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 ja. 4 mod 2. Det. Comeback tid. Yeet. 12. Nu er de også Imse, come back. Shhh. Med 900 for sådan et diesel op. Der er en til, de bliver ved med at skulle stramme, mand. Ja, han er død. Okay. Ej, der er en, der sidder bag den stol. Men ikke. Sidder han i min spot? Ja, han sad der før, så... Ja, hun måske lige. Men ikke. Han går amok. Ja, det gør han altså. Sådan. Der er en med en sniper. Ja, han crossede flasher. Har en flash mere, hvis der er. Dang it. One. Hej. En tilbage. En tilbage. Er det ham, der var i vores spawn? Ja, jeg tror jeg. Det var han kunne gå tilbage. Okay, han har en chok. Han har 50 HP. Nej. Det missede jeg ikke, det der. Jeg skal nok gå hjælp, så ikke. Ja, hvor er den anden? En er det ikke. Og jeg har 20 hul liv. 20 og 39 har I. Nice. Der er sgu ingen ud af farm. Maniac. Okay. Nej, der tog noget langt. Okay, hvor væk. Var det gennem smoke? Så ved to. Yes, man ikke kunne klare den der for 100 kills med shotgun i et game. Nice play. Har du engelsk keyboard, Jesper? Ja, den skifter over. Shift alt, så ændrer den. Jeg kunne godt bruge et droppe af en anden sød sjælsakke. Han er ramt. Og 62 gjorde den der shotgun på en arms der. Den har du kørt. Ja, ind og tage tilbage. Ja, den tager du. Jeg ved ikke lige, hvor han er han. Jeg tror, det var ham, der er samlet sig klasse trade. Nice. Eat it! Den der afstand der, jeg havde til ham med shotgun og sådan noget i kisten, der skadede shotgun 62. Hva? Du kan lige tage den AK der. Ja, jeg gør P90 all the way. Det fungerer for mig, jo. Vi kan tage en AK med, vi kan godt købe en P90. Ja. Jeg er 100 på at få 2. Det tror jeg også, der er en. Nice. Just rush! Nej, han har ramt 62, der er nede ved lang. Sidste 40 liv, eller 38. Nice. Nemt! Man skulle tro, vi var født til at spille office, drenge. Saki, du er muted igen. Jeg ved ikke, om du har købt en 8 eller et eller andet, men du er muted. We are never playing office again! Saki, hvad vil du ændre? Skal du ikke ændre en af de der keybindings der, eller hvad? Jo, måske. Det er måske en god idé. Hvorfor har du det ikke bare på sådan kontrol og sådan knap, så du ikke kommer til at trykke på min fejl? Jeg synes, jeg skal bruge. Jeg har ikke kommet ned. Jeg kan trykke på mange tasser.